glasstykket røg af. Åh, det ser vildt ud. Hvor ligger den? Hey, work. Nej, den ligger. Har connectoren til displayet sidder lige her. Den kunne man lige pille af. Det er glasset. Det gik faktisk ikke super meget i stykker. Nej, det undrer mig lidt, det der glas ikke gik i stykker. Jeg tror ikke, det er glas. Hvor er resten af den henne? Her er skærmen. Tror du, vi kan samle den igen? Ja, jeg tror, vi kan samle, men den vil ikke virke. Tror du ikke det? Nej. Hvorfor ikke? Det tror jeg ikke, den vil. Nu prøver vi lige. Hvad er det? Det er en... Skal du connecte den til den? Altså? Hvad er den her til? Jeg tror, den er til tastaturet. Ja, jeg tror, den skal sidde her. Nå, på den måde. You still want video? Ja, no, it's okay.